YouTube, så er jeg Niels Fideo-spilleren tilbage igen. Jeg vil i dag vise jer, hvordan I installerer modded Thinkplayer Commons, som er et rigtig godt mod, som mange af jer, der har spillet meget på multiplayer server, vil synes om. Jeg vil dele videoen op i to afsnit, da det er et rimelig stort mod, og derfor også rimelig meget at vise ind i selve spillet. Så for at få mest mulig tid, så gør jeg det sådan. Der ligger et plugin i, som hedder WorldEdit, som nogle af jer måske kender. Hvis I kender det, så vil jeg klart anbefale jer det her, for det får I faktisk med i til singleplayer nu også. Og jeg skal nok vise jer, hvordan man bruger det. Vi går lidt ned, vi går ind på Minecraft Forum selvfølgelig, og jeg sætter linket ned i beskrivelsen som sædvanligt. Vi går lidt ned i siden og finder den, der hedder Download. Vi finder så den, der hedder Direct Download, og det er version 2.10 lige nu. Til 1.2.3 beta-versionen, den trykker vi på. Så kommer du i skæmmen den, og vi lægger den bare et eller andet sted på vores computer. Endelig, jeg havde egentlig optaget video før, men som sædvanligt så fraps, det gik fuldstændig amok. Nå. Vi går ud på skrivebordet, hvor jeg har lagt den, og finder den. Det er jo en ganske almindelig fil, og som I kan se, så ligger pluginet her, worldedit.jar. Men det kommer vi til. Vi går ind og finder vores punkt som Minecraft ved at skrive procenttegn, app.data. Ja, nu fik jeg så kludet, men det er et nok. Punkt som Minecraft, ind i vores binmap. Og højreklikker os i åben ned til vores Minecraft.jar, helt ligesom sidste video. Herinde i singleplayer comments, der går I ind og markerer op til readme.txt. Så holder I control inde og kopierer de sidste af dem, der kan I se, så er kun kopieret readme, og så den der worldedit, dem skal I ikke kopiere. Nu trækker vi det her over i minecraft.jar-filen, og trykker OK. Og I skal lige huske at slette jeres meta-inf-map, hvis det er, at I ikke allerede har gjort det. Så har vi readme'en, det er egentlig bare det, jeg fortæller, at der står i den. Og så har vi worldedit'en, den tager vi at trække over, og lægger ind i vores binmap. Og det var faktisk det. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så I med. Husk også at sige thumbs up og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Hej hej.